Hej alle sammen, det her det er episode 3. Knips igen, det ved jeg ikke, man kan høre. Men det her det er episode 3 af De Sande Historier. Afsnit 3, jeg ved ikke, hvad man siger. Men det her, vi har Aske med igen. Hej. Det her, det er alt det pis, I har hørt. Det er slet ikke sandt. Det her, det er den sande historie om 2. verdenskrig. Altså, I har slet ikke hørt rigtigt. Men lad os bare høre. Det er så... Altså, jeg er super enig med, hvad Louis siger. Det er slet ikke rigtigt, det I har hørt. Husk på, vi fortæller det sande, ikke? Det er derfor, vi hedder De Sande Historier. I kender os. Vi ved, hvem I er. Ja, sådan der. Men i hvert fald, 2. verdenskrig. 2. verdenskrig. Det var et historisk øjeblik af menneskets historie. Og det var Hitler, den gode mand, der styrede det hele. Han var fandme en mand, man kan huske på. Han var fandme en mand, der kunne tage over tingene. Og som vidste, hvad han lavede. Ja, der var mange, der siger, at i 2. verdenskrig smed Hitler med bomber for at myrde folk. Altså, bare lige så YouTube ikke demonetiserer den her video. Vi kan ikke lide Hitler. Bare fortsæt. Ja, altså det er ikke fordi, vi kan lide Hitler. Husk på det, vi kan ikke lide Hitler, selvom vi hylder ham virkelig meget i den her video. Men i hvert fald, der er mange, der tror, at Hitler han smed med bomber i 2. verdenskrig for at myrde folk. Det er ikke rigtigt. Han smed med mursten, og han smed sin mursten, som han sked i toilettet. Og seriøst, spørg mig ikke om, hvordan jeg ved det, men jeg har set ham gøre det. Altså, den kom helt ud af røven på. Ved du hvad, det skal jeg ikke høre. Glem det. Det er også længe siden. Kan du huske det, Louis? Gode tider. Ja. Det var gode tider. Det var fandme gode tider. I hvert fald, Hitler, han opfandt et kærlighedskors for at vise sin uendelig store kærlighed for jøderne. Og jøderne, de stod og hejlede for ham, for at gøre ham taknemmelig for al hans kærlighed. Og Hitler, han stod bare med nøgen og stiv pik, ikke? Hvis I forstår. Hold kæft, der også noget lækkert og fedtet hår, han havde. Det er noget, man aldrig glemmer ved ham. Men som sagt, han var fandme en mand, man kunne stole på. Hej, du er det? Ja, men PS, vi hader Hitler. Altså, Yep. husk lige at like og subscribe. Det vil betyde så meget også. Jeg ved, du ville græde, hvis jeg gjorde det. Det ville jeg fandme også gøre. Men hvem fanden vil også invadere Danmark? Altså, Ja, det forstår jeg jamen, hvem fanden vil invadere Danmark?